Skvaften. Det er nok eftermiddag. Det er ved at blive sådan rigtig mørkt. Skal lige have hukommelseskortet ind her. Og klokken er 4 nu. Det var sådan en mørk grå dag. Men det må man altså vende sig til, fordi sådan er det altså i Danmark mange dage. Det er ikke så rart at stå op til sådan noget. Heller ikke, hvis man er træt op og små deprimeret og flad og ikke har nogen penge og sådan noget. Så stop det snorvær, men det må man altså lære. Hvis man bor her i Danmark, må man lære med det. Lære at leve med død, prøv at sige. Lad os lukke og glemme den dag videre til i morgen. Den er lukket. Hvis man stopper i morgen, så kan det. Bare lukke her. Glem den her dag her. Videre til i morgen og næste uge. Så har man heldigvis. Jeg har heldigvis en internetforbindelse. Og jeg må også skaffe mig et tv, hvis nu min internetforbindelse ryger sådan noget. Jeg har jo ikke noget tv. Så jeg betaler jo antennegebyr. En del af min husleje betaler jeg for tv-pak. Så jeg har altid ejet, sådan et fladskærms-tv. Jeg havde engang sådan et analog tv. Sidste sted jeg boede, så smed jeg det ud. Det er sådan et stort, fint, gammelt BO-TV, jeg fandt i en container, sådan et, der koster garanteret 10.000 eller sådan noget. Sådan et fint, gammelt BO-TV. Folk bare smidt i containerne, sådan et, der koster garanteret over 10.000. Lad os spise så en ostemad. Jeg gider ikke senere, for det der senere på smurt ind i hele hovedet der. Så det gider jeg ikke lige nu. Og man putter sennep på det her ost, der smager på ost og sennep smager fint nok. Så det der chips og slik til, senere, det er ikke senere i dag, men om en uge eller sådan noget. Jeg har smidt det ud. Nej, smidt det ikke ud. En uge lang tid. Jeg vil godt putte lidt, skal vi putte lidt senere på, så må jeg så gå i bad bagefter næsten, når jeg har spist. Det koster 30 kroner. 30 kroner som par ost nu. Så til sommer koster måske 35 eller så. Så man får ikke så meget mere for sine penge. Nu ost har aldrig været sådan billigere. Ost har altid kostet sådan lidt. Så senere bliver tværet ud hele hovedet med. Lad os tage en tallerken. Så jeg må gå ud og slænge igen. Se Netflix eller den der. Så videre til morgen. Så på onsdag kan jeg se, hvad der kommer af YouTube-penge. Jeg tror ikke, man kan se det endnu. Men lad os nu spise. Man kan ikke se min YouTube-penge endnu. Min YouTube-konto er stadig aktiv. Jeg skal lige åbne Netflix.
Så er der TV-avis 18.30. Må lige se på Danmarks Radio. Det kunne være, at der kom et eller andet god film. Det gør jeg om søndagen. Det var der ikke kommet som western og sådan noget. Det gider jeg nu ikke at se, at der kom sådan noget søndags western. Det er TV, TV Guides. To actor Amons liv og død. Det kan godt være live. Det er sådan noget om Egypten. Halløj. Det kan du godt se lidt af. Så skal vi lige spise tuptag til Amon, han var sådan en farao, sådan en konge i Bibelen. Sådan en der. Tuptag, der kommer tre dele med det der. Så kan vi godt kigge lidt på. Det er lidt der. Del 2 og 3 kommer snart.